skipper. Jeg fik spillet hende ind, at det var spændende person. Fuck, det var fedt. Stor psykopat. Jeg skal lige, vi skal snakke mere om. Jeg er verdens bedste til at bilde folk ind. Troede du ikke på det? Jo, du gjorde. Det gjorde jeg ikke. Jo, du gjorde. Nej, jeg gjorde det ikke. Seriøst troede jeg gjorde det. Hun spurgte mig, om hun måtte snakke med hende. Jeg spurgte mig, om nej, hvor du stod. spurgte hun, du var Jesper og Pølse? Så det er Danny the Dog. Jeg er Danny the Dog. Den har jeg set. Var det synd for mig? Det var så billigt godt, du se. Det var ikke lige så frød, og det gør være. Nej, bitch. Ja, der var du kendt, Jacobi. Jeg har tykt dem. Har du kendt dem? Ej, giv mig lige en. Hvordan går mange? Nok. Det er flot forskellig musik, hører. Hvor fedt. Jeg vil gerne høre sådan noget, nogle store nære, der bare befolder hende. Det er fint, hvor vi prøver Simon med... Ja, jeg har godt. Tyggegummi! Tyggegummi! Jeg skal tage tilbage, jo. Hold din kæft! Der er her, man. Jeg kan ikke gøre det med en hånd. Hold den. Hold den lige her. Du fik weed af mig. Og det er lyserødt. Det må du ikke sige. Ulækkert, men ikke Du fik lov. Jeg sagde ikke noget. Hvad var det, Lov, Ej, kunne det ikke være kæft, jeg stod ud. Man bliver helt lille bare, hvad man gør. Vi vil se tatuen på. Vi vil se tatuen på. Jeg mener med du. Nej, jeg vil også se med det gør man sådan her. Og så spytter man på det. det gør I bare! Ej, hvor du lækker, Simon. Det virker lige så bad. Jeg går ud herfra, Ja, vi venter lige et par minutter. Nej! Det er ikke spyt, det er vand. Jo, vi er alle spændende, Simon. Er det en drage? Hey, ingen ved, hvad jeg snakker. Er I klar? Ja, vi er klar. Nej, vi bliver ikke på. Hvor lang tid skal det stå? Den siger 1 minut. Og vi har ikke med så langt til at begynde. Og vi begynder at svine nu. Det er så rigtig kæft Vi skal have badeansigtdag. Det skal vi altså. Det er badedag, mand. Det skal vi altså. Ej, hvor var jeg træt, da jeg kom hjem, mand. Ja, men vi skal i hvert fald med være til gang 3. Det var fedt. Ej, nej! Er der vand herinde derude, jeg skal med? Flot vand. Der er øl, jeg har hårdt. Der er øl om til. Nu er der gået 1 minut, Simon. Hvad? Der er gået 1 minut nu. Okay. Nu virker det. Langsomt. Wow! Ej, det er... Ej, jo. Kæft med den drage eller sådan noget. Hvad skal jeg med det? Vi ikke have til selv lang tid. Bare til en lyserød knap. Ja, og de gider ikke have. Nej, nu skal jeg til at lave det der laser op for noget.